ustabilt underlag, hvor du i lejlighed og ikke har mulighed for at gå tur på stranden eller marker, og din hund har brug for det lige fra valpe og træne balance og koordinationsevne og sådan noget, det gør man på ustabilt underlag. Og der er det simpelthen bare at købe en luftmadras og lade hunden gå og tage godbidder. Den skal ikke være helt hård, men den må heller ikke være for blød. Og så er det simpelthen bare lad den gå rundt. Det er for alle hunde. Har du en hund, der har været skadet og har været ved at genoptræne og sådan noget, jamen så det er jo en mild form for træning. Gamle hunde, der ikke er vant til at træne styrketræning, har også godt af det. Og der er ingen fare på færre overhovedet.